Hello, team. Hello, guys. Oh, hold. Where are we going? B. Lego B. Am distance haben wir Bomben nicht. Spur haben. Okay, da wäre Fall 2B. At least 2B. Gott, mir noch Info, man. Ja, for 5 ikke meget af de russer der, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, 4. Ufos? The fuck? Der var en til. Han fik det ikke helt. Og der er sådan en CT. Fuck! Han kan sgu ramme hovedet ham der. One on side hit for 50. Ja. Resten af 12, det er bare lort. Fuck, vi fik smæk i den runde der. Jeg var den eneste, der fik et kill. Han kan nå det endnu. Han kan nå det. Nej. Hold, han jumpshottede ham. Headshot. One tap. Kugli style. Yes. Should det... we go? Ja. Det burde vi. Det kunne godt være, man talte dem, de fatter head. Hvor var du det fra? Det er russer. Og ham der, han synes ikke, vi skal. IK, åbenbart. Vi får smæk. Jeg kan allerede mærke det. Pas på, om der er en one-tap, hvor du var. Det gør han til. Han har et fucking for Mars. Apple, du har en SMG, kom afsted. Hold, hvorfor ikke nogen hjælper mig? Go, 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 go. The fuck, dude. Sig mig, ved han ikke, at den der ikke skader en fucking skid? Og så er jeg slik på. Hvad laver? Undskyld mig, så du det der? Hold. Ja, jeg gjorde så. Gå Nova 1 incoming. Søger boost. Tast 1, 2, 3. Hvad fuck er det for en... Han så ham! The fuck? Hold. Hvad i alverden var det der? Kom så, du kan gøre det! Han blev skudt af en PP-bison på long range. Så er det slemt. Så er det slemt. Skal vi IK en gang mere? Ja. Nej, jeg tror vi skal købe. Vi IK. Fuck. Hvad har han der købt? Det kan jeg ikke se. Den skav. Nej, vi bliver nødt til at købe. De andre har også købt. Jeg er ligeglad, jeg køber ikke. Jeg vil gerne have råd til noget der, jeg rent faktisk kan slå folk ihjel med. I stedet for en fucking PP-bison. Okay. Flashing long. Come on. Please no one taps. Sådan der. Ja. Men du skal passe på long range. De har long range weapons, og ham der, han er rimelig god, jo. Oh. Var der en gun? Var der en ekstra gun? One car? Ja. Hvordan er han noget? Og der ligger et våben hernede. Hvorfor sagde I ikke noget? One on side. Hvordan? Oh, godt, hvad? Kasper. Det er sundt, nah. Du var. Nemt. Nemt. Nice. Nu køber jeg en AV. Se, det er det, der er smart ved lige IK en runde til. IK, yeah, fuld armor og næsten fuld nades. Okay, der er en nede midt. Pas på. Hold, man, den flash der. Jeg ved godt, han godt kunne se mig, da jeg hoppede, men alligevel. Slam. Oh. One pit. Han er snart død, bare rolig. Oh shit, fuck! Vildt, Martin! Get dinget, man! Vildt, Martin, jeg tror ikke, den er en god taktik. Vildt. Hold, okay, ham der er en hacker, seriøst, what the fuck, hvordan kan han... Nej, du gjorde ikke, du bevægede dig, derfor blev det ikke accurate. Nej, men hvordan fanden kunne han ramme mig i hovedet, der?
Han når kun lige at se mit ansigt. GG. Han gik ned med bomben. Lad være. Fuck, han er idiot. Why you don't plant bomb? Shh, nej, stille. Fuck, man. Nej, han har det. Ikke sig noget, ikke sig noget. Hold, man. Stem nej. Okay. Jeg er ligeglad, der er allerede en, der stemmer nej. Ja, det er mig. Og så det der med, at man køber en AV, det er sådan, at man ikke har nogen penge næste runde. Fuck. Kan du købe en smoke? Lol, nej, jeg kommer til at bruge alle mine penge. Og jeg har købt en smoke. Og okay, jeg kommer til at tabe ud af spillet og alt muligt. Fucking pis. Dammit. Hold da. Nu er jeg her, hvad? Flashing. Hvad skal jeg? Hvad skal jeg? Noget lige forløbig. Hold, hvorfor er han der? Hvorfor er der ikke nogen, der har skudt? Nej, han ventede på mig. Fuck sick. Jeg ved ikke, hvordan det skal hende. Hvad laver han? Jeg godt... Han får et kill, men alligevel. Hvad fuck laver han med en fucking... PP Bison? Hvorfor samler han ikke den der op? Window! Han er dør nu. Jamen, okay, hvor han ikke er. What the fuck, mand? Jeg tror, vi spillede Silver Comp. Hold! Eko. I don't think any of us has money. Jeg har, men ikke ret mange. Jeg køber en AK, jeg skal have noget at slå ihjel med. Nej, for fuck's sake, Max. Hvad sker der for vores hold? Det kan godt være, at jeg har et kill, men alligevel, jeg spiller bedre end dem. Køber man en deal. Ham der, ham der er nede og køber fucking SG. Oh my god. Bare flik ham. Nej. Altså, er det den der AOK lignende ting, eller hvad? Ja. Ikke skarv. Den er god nok. Det er det. Den. Au, okay, jeg har 20 HP. Fuck. Ja, vi er basic. Ja, okay, og du er død, så er vi fucking allerede fucked, man. Og så bliver ham der skudt. Hvad? Hvad er han gang i? Be careful, he's got a sniper. Fuck. Au, for satan. Hvorfor er der ikke nogen, der holder? Short, for fuck's sake, dude. Short. Er han død? That accuracy. That calls. Slet ikke fordi de ved, hvor han er nu. Så han clutcher den der, ikke? Og han er rimelig god. Jeg tror faktisk, at han kunne have clutchet der egentlig. Det kunne jeg godt have gjort. Det kunne du også godt have gjort. Men han kunne ikke. Let's eco igen. Or not. Fucking revolver. Mate, den er blevet fucking OP, når den skyder så hurtigt. Den er meget mere præcis end Deagle. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan også godt lide den. Ja, så skal ikke bruge det over, jeg har den. Men det gør jeg skam heller ikke. Nej, det troede jeg. Jeg er klar til et 7 one-tap her. De har også gjort den billigere nu, så man kan få den i pistol round. Det er fucking fantastisk. Fuck. When pushing. What are you doing, Green? Shoot. Run and shoot. Oh. Han har en P90, og hvad laver han? Han står stille og kigger på folk og inspekter dem. Ej, jeg troede... Nej, jeg ramte ham for 99! Hold. Okay, nej! Så du blev flækket ham, der var bagved dig. Men alligevel, ja. Hvorfor har jeg kun ét kill? Jeg deranker så meget, jeg gør. Vi skal spille en masse comps i dag. Okay, så skal der købes. Yes. Jeg gider ikke have bumpen, fordi jeg smider den bare væk, fordi jeg dør lige om lidt. Det er fint nok. Jeg flasher ud her. 2 sek. Kan du komme med? Ja. De ved, du kommer. Du er død. Du er død. Du er død. Kom så med. Du er ikke død. Du er i live. Vildt. Fuck ham, mand. Bøs. Okay, 100 p han har. Et eller andet. Oh, jeg er flashed. Ja, det er jeg også. Der er ikke nogen, der holder bagfra. Hvad fuck nej, er kommer du med? Ja, to sek. Yellow hole from the behind, what the fuck? Oh, jeg kan høre en orb. The fuck? Han har hack af en eller anden art, ham der. Need help, eh? Watch short. He's long. Hold on. Godt, Kasper.
Oh, hvor lagde den op? Det ved jeg ikke. Den lagde der. Oh. Kan jeg skal få den? Ja, tak. Ja. Bare tyr. Oh fuck, det var ikke godt. Det er ked af. No. What? A-box, tror jeg, han siger, eller sådan noget, jeg ved ikke. Hvad fuck? Kasper, løb tilbage til den der AV der. Ham der, han hacker og en eller anden. De har hacks alle sammen. Oh fuck, jeg kunne lige se ham. Dammit. Hvad fuck han gang i? Ham der er vel? Ja. Yeah. Behind you. Hvad fuck laver han? Hold, når man skyder en teammate bare vinder. Ah, okay, nu man. Hold, man. Hold. PC er tough. Ja, okay, super. Hvad sker der for det hold her? Det kan godt være, at jeg ikke har en særlig god score, men alligevel, jeg spiller bedre end dem. Det er fint. Der er noget, der hedder Game Saints, drenge. Holy moly. Okay, lad være med peak midt. Det er et godt råd. Don't peak midt, it's a good, ja, strat. Strat. Ikke peak nogen steder, hvor der kan sidde en med en AV. Oh fuck! Nej, jeg... Åh, oh, jeg fuckede det der så godt. Oh my god. Sidder han dernede i midt der med en AV og kigger. Og job, det er svært. Åh, det der skulle jeg have fået. Vi får smæk. Og du også død. Ja, god, det er noget tid, jeg døde som den første. Han sidder lige dernede. Ham der Denny der, han sidder lige dernede. Og der sad han bare, så pigger, så sad han bare aimet op i lortunnel. Der flækkede han bare alle, der kom dernede. Godt råd. Hvordan ser det ud økonomisk? Af helvede til. Okay, IK. Jeg købte en revolver. Oh my god. D-rank okay, jeg købte armor og P2000. Eller P200. Hvordan kan folk i den her rang være så lort? Like legit? Jeg tror bare vi skal camp og se om vi kan få et frag. Så vi ser om vi kan få et... Just camp and see if we can get a frag. Hurry. Easy revolver kill. Yellow house is looking at long. One hit 76 low down. Pas på, der er en upside. Så var der en lower tunnel. Ja, okay, han der nu. Hva? Bare var der for sig, jeg blev skudt? Ja. Okay, fuck. Two coming city. Okay, nej, tre. Luck. Hold, ham der var i tvivl om, hvor han var henne. The fuck? Oh god. Oh, ja. Jeg fik et revolver kill, dog. Det gjorde du alligevel. Det gjorde jeg. Køb P90, den er god. Jeg bruger ikke penge på en P90, det ved du også godt. P90 Rush B. Skal vi gøre det? Ja. Okay, så er jeg med dig. Havde du en AK lige før? Hvad, nej. Okay, jeg smed sgu ikke en AK, tag det roligt. I flash out and then rush B. Okay. Jeg er død, ja. Ja. Tak, hjælp. Nej! Fuck, fanden. Nej, det var hvor var det grimt! Nej, hvor var det grimt! Not proud of myself, holy fuck. Ham der, han er 26 HP. Clutch a kick. Nej, lad være. Hold. Hvordan kan folk være så ringe, at man køber en... Han siger, de hacker. Hold. I don't think so. I think you're hacking. Okay, jeg købte armor og deagle, let's fucking go. Ja. Yeah. Smid vi bare bumpen midt på jorden. Hvorfor smider jeg bumpen derude? Der kom ikke nogen og hentede den. Vent. One tunnel.
skal lige reload den her. Åh, oh, vildt. Hvor fanden ligger bomben? Ligger den helt dernede? Ja. Kan du ikke løbe... Kan du ikke se, om du kan få den hen sådan om bagved? Bare sådan... Nej, det kunne jeg ikke. Åh, oh, du død, fuck sake. Ja, jeg blev lige flækket. Hvor er de henne? De er tør, ja, rent tør nu. Du så ham ned midt. Du gjorde. Ja. Yeah. Kig bag dig. De der til højre, tænkte jeg. Jeg skudt fra siden af lige lidt. Det gør jeg helt sikkert. Fuck, du hoppede over hans skud. Han kunne godt finde på at være dernede. Åh, oh, det... Åh, oh, fuck. Jeg troede, jeg skulle lige se, om jeg kunne skynde mig ind til B. Hold. Og det går sgu da meget godt. Det er kun 11-2. Hold kæft. Når vi kommer på CD, vi vinder. Minimum en runde. Jeg kom lige til at købe en fucking Zeus ad. Den er god. Hvis du løber tør for skud, så har du ikke andet at bruge en kniv, så er den god at have. Hvorfor løber jeg altid alene med bomben? Hvorfor er der ikke nogen, der kommer og hjælper mig? Fordi jeg kan ikke finde ud af det der med at løbe B. Martin, vi er de sidste to. Det kommer. Nej, du døde også. Hvor er pumpen? Den er nede. Lige meget. Han hacker ham der, seriøst. Han gør ikke. Han løb bare ned i tunnel, og så flikker mig også. Jeg tror ikke, der er nogen af dem, der hacker. Nej, giv mig lige pumpen igen, I faktisk. Jeg stoler ikke rigtig på, at du har den. No offense. Nå, du er derhen. Fuck, det var en godt kast, men jeg blev helt i tvivl om, hvor den blev af. Let's go B. Jeg går lige i tunnel. De pusher ind i tunnel, bare vent på dem. Wait, green. Oh my god, vores team forsvinder. Der var en short. Du want me to flash out? Der er en midt. Midt død. Short. Ja, short. Nej. Han one-tappede mig lige. Han kommer lort tunnelene. Well done. Det var ikke ham. Der er en mere dernede. Hop. Hop ud og sådan noget. Ikke der. Han skyder der, hvis der. Ham der, han... Nej! De har en eller anden form for hack, altså, på lidt deres fucking... Nej, det er ikke svært. Jamen deres headshot rate, deres headshot rate, jo, den er bare sådan... Rinde høj. Det er løgn. Hvad? Jeg købte SMG den fucking runde. Jeg havde ikke set, det var den sidste. Ad. Husk at bruge alle dine penge. Ja. Det er et global råd, jeg har fået, Mathias. Ja. Fordi det her, det er en vigtig runde. I'll go be with this blue. This is important round. Hold! Okay. I got hacks. Super, super, super. Okay. Lol, boom. Nej! Hvordan kan jeg være så dårlig? Den er B, hvis du ikke allerede er der. Martin, men du tabede ikke ud. Okay, super. Der er en mere her, det ved jeg godt. Ja, de har hørt det. Så fuck, man. Ham der, jo, han er syg i hovedet. Det er kraftedeme godt, det her. Han er fucking smøf, ham der. We can't eco this round. We have to force. MP9 rush short, nemt.
Den pilen er fucking episk. Det er den seriøst på short range, jeg gør, den er fucking vild. Can you flash? Apparently, nej. Nemt. Men hvor er de henne? De er lang. De er lang? Okay. Hold ham der, ikke? Han er skadet 32 lang. Mit aim. Det er maybe CT. Probably going B. Ja, de er B. Der er en lang sted, Victoria. Og når han kommer der, han bliver bare flægt. Er du klar? Er du fucking klar, mate? Han er så død. Nå. Jeg kigger på et Apple lige nu. Nej. Oh, super. Det er Han bliver flægt lige lidt. Ja. Han er så done. Nå. Og ham der, han bliver rushed lige på skunden, og så dør han bare. Survives. Han skal bare overleve. Bare overleve. Yes! Yes, hvor han vild. Super. Ja. Yeah. Okay. Nå, nu tager vi bare det her, okay? Let's go. Det er nemt. P90. Oh, yeah. Jeg har brug for en marker. En med en... yellow drop. Yellow drop something. Han har fucking 4000. Hvad laver drengen? Probably okay, last round. Gik du B? Ja. Yeah. Jeg rusher, jeg rusher B med en P90. Så den ikke får skadet så mange som muligt. Okay, og så var der ikke nogen. Det er A. Okay, så det er alvorligt. Ja. Åh, oh, der er nogen henne på B, kan jeg høre. Er den blandt A eller B? Det gik B. Seriøst? Ja. Yeah. Ja, der er to tilbage midt. Hold... Nej, hallo. Gider han da lade være med at være så ulækker? Martin. Okay, super. Hvad sker der, fordi der er pointen der? 34, 18, 15, 11, 7. Hvad? Ham der ligger ned hos ham der Apple, han har 7 point. Ja. Det gik jo meget godt. Nej.